Sjælland. Men lidt længere nede af den vej, jeg boede på, der var der en familie, som jeg ikke synes var særlig almindelige. Altså, de var søde og rare, men jeg kan faktisk ikke huske, hvad de hed længere, fordi jeg kaldte dem altid bare familien Skævmund. Det er måske lidt frækt, men det er fordi, at faren, han havde et kæmpe underbid. Han havde sådan en underbid her, så han gik rundt sådan her, og han snakkede altid på den her måde. Han havde sådan en kæmpe underbid. Og hvad værre var, at moren, hun havde et kæmpe overbid. Hun gik altid sådan her rundt og snakkede. Det så simpelthen så sjovt ud, når de to gik rundt og snakkede sammen. Så jeg kendte dem aldrig som andet end far underbid og mor overbid. Og de havde 2 drenge, og dem var det heller ikke gået for heldigt med. Så jeg kaldte dem altså bare Skæveren 1 og Skæveren 2, fordi de havde sådan nogle skæve munde. De arbejdede ret meget, både far underbid og mor overbid. Så derfor så havde de også en barnepige, der boede i huset. Og hun var helt almindelig, også med ansigtet. Men det var så blevet en fredag aften, og familien Skævmund, de skulle rigtig hygge sig. Nu var de havde endelig fået fri fra arbejde, nu var det weekend, de skulle have det rigtig rart, så de havde åbnet en pose slik og havde set et godt program i fjernsynet. Og så havde de tændt et stearinlys, for det skal jo til, når man hygger sig. Så de havde taget stearinlys frem. Og så... Skulle du så ikke også have noget slik? Nej. Det har vi da. Det regner lidt. Ja, de havde tændt et stearinlys, fordi det er rigtig hyggeligt med stearinlys. Og så var det blevet sent om aftenen, og både far underbid og mor overbid, og Skævmund 1 og Skævmund 2 og barnepigen, de havde lagt sig til at sove. Men så sker det lige pludselig i løbet af natten, at far underbid, ligesom de har lagt sig til at sove, han sætter sig op i sengen og kigger på mor overbid og siger: "Jeg har glemt at slukke lyset. Har du glemt at slukke lyset?" "Ja, jeg har glemt at slukke lyset." Jamen, så gå ned og slukke lyset. Skal jeg gå ned og slukke lyset? Ja, gå ned og slukke lyset. Ja. Så far underbid, han går så ned ad trappen og ned til stuen, og så går han hen for at slukke lyset. Der sker ingenting. Så han løber op ad trappen igen og op til mor overbid og siger: "Jeg kan ikke slukke lyset. Kan du ikke slukke lyset?" "Nej, jeg kan ikke slukke lyset." "Skal jeg prøve at slukke lyset?" "Ja, du må hellere prøve at slukke lyset." "Ja, jeg prøver at slukke lyset." Så mor overbid, hun går ned ad trappen, ned til stuen, ind ved bordet og hen til lyset. Der sker ingenting. Så hun går op igen til far underbid og siger: "Jeg kan ikke slukke lyset. Kan du ikke slukke lyset?" "Nej, jeg kan ikke slukke lyset." "Hvad gør vi så?" "Ja, hvad gør vi så?" "Vi vækker børnene. Vi vækker børnene." Ja. Så de går ind for at vække børnene og tænker, at det kan være, at de kan slukke lyset. Skæveren 1, Skæveren 1. Ja, vi kan ikke slukke lyset. Vi kan ikke slukke lyset. Kan ikke slukke lyset. Kan ikke slukke lyset. Nej. Skal jeg så ikke prøve at slukke lyset? Jo, du prøver at slukke lyset. Ja, du prøver at slukke lyset. Ja, du prøver at slukke lyset. Ja. Så Skæveren 1, han går ned for at prøve at slukke lyset. Der sker stadigvæk ingenting. Så han løber op ad trappen op til andre og siger: "Jeg kan ikke slukke lyset. Kan du ikke slukke lyset? Kan du ikke slukke lyset? Kan du ikke slukke lyset?" Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? "Skal jeg prøve at slukke lyset? Skal du prøve at slukke lyset? Skal du prøve at slukke lyset? Skal du prøve at slukke lyset?" Ja. Så skal man 2 gå ned for at prøve at slukke lyset. Ingenting sker der stadigvæk. Så han går op til andre og siger: "Jeg kan ikke slukke lyset. Kan du ikke slukke lyset? Kan du ikke slukke lyset? Kan du ikke slukke lyset? Jeg kan ikke slukke lyset." Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? "Vi vækker barnepigen. Vi vækker barnepigen. Vi vækker barnepigen. Vi vækker barnepigen." Hvad? Så far underbid og mor overbid og Skævmund 1 og Skævmund 2, de går ind og vækker barnepigen. "Vi kan ikke slukke lyset. Vi kan ikke slukke lyset. Vi kan ikke slukke lyset. Vi kan ikke slukke lyset." "Kan I ikke slukke lyset?" "Øj. Nå." "Hvad vil I gerne have, at jeg går ned og prøver at slukke lyset?" Hvad? Ja. Okay. Du mangler ikke, ja. Nej, det gør jeg ikke. Godt, jamen så går jeg ned og slukker lyset. Det er god idé. Så barnepigen, hun går ned ad trappen og hen til lyset. Prøv at mute os før.
Den var hissig, den var bissig, den var med lakridsi.